faktisk, der er mange af dem, der lige skal lave noget, de nu kommer i tanke om. Ja. Så skal vi lige have skovlen, og så skal vi lige samle op. Ja. Det er ikke så farligt. Der er en, der prøver at gå ind i huset. Ja. De synes da, det er sjovt, det her, tror jeg.